Goddag alle sammen, Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og i dag der er det blevet tid til, at I derude skal lære noget nyt. Der er et trick, eller nærmest en måde at jonglere på, som rigtig mange af jer spørger efter hele tiden. Når jeg møder jer ude i virkeligheden, ude i den virkelige verden, så spørger jeg altid Brian: Brise, kan du ikke lave den der, hvor du hopper på et ben og jonglerer på et ben? Hvis I stadig er i tvivl om, hvad det er for en, så se den lige her. Så viser jeg den lige hurtigt. I spørger altid efter, om jeg kan lave den her, eller vise den til jer, hvor jeg hopper på et ben. Altså, jeg kan tage rigtig mange. Jeg kan faktisk blive ved, indtil benet det bare siger stop. Det syrer lidt til sidst, men jeg har trænet det her rigtig meget. Så i dag der vil jeg give jer mine råd og mine tips til, hvordan du derude kan lære at jonglere på et ben. Og det er ikke, hvor du jonglerer på et ben, men kun på et ben. Ligesom der. Det skal I lære nu, så lad os bare komme i gang. Det første, I skal finde ud af, når I skal lære at jonglere på et ben og kun på et ben, det er, hvor på foden skal I egentlig ramme bolden. Og det er egentlig meget simpelt. Det skal siges, hvis I ikke kan jonglere, så kan I stadig godt lave den her. Men ellers så har jeg også lavet en læringsvideo på, hvordan I kan lære at jonglere. Der ligger et link nede i beskrivelsen, så kan I også lære at blive rigtig gode til at jonglere, ligesom mig. Men kan I jonglere, og I gerne, eller I gerne bare vil lære det her trick, den her måde at jonglere på, så skal I finde ud af, hvor på foden I skal ramme. Vi skal prøve at se med her. Gå ned på knæ her. Det er en, I skal tænke på. Der, hvor jeg rammer den. Du må ikke komme til at ramme den heroppe. Du må ikke komme til at ramme den op på bristen. Så begynder bolden at skrue bagud, og så rammer du dit skinneben og dit knæ. Og det skal du ikke. Du skal have den helt herop. Nærmest helt ud på tæerne. Ligesom når du jonglerer, så gerne herude. Du kan også godt lidt højere op en gang, men du kan ikke ramme den helt perfekt hver gang. Men bare du ikke kommer helt herop, fordi så rammer den skinneben lige pludselig, og det duer ikke. Så her omkring, når du rammer den, okay? Ude på spidsen, ikke helt ude på spidsen, men her eller her. Så bolden må køre her imellem. Det punkt her, det skal du ramme hver eneste gang. Okay? Så er du styr på punktet. Når du først har fundet ud af, hvor på foden du skal ramme bolden, så er det faktisk ikke så svært herfra. For herfra, det gælder det egentlig bare om at træne. Men der er forskellige måder, du kan gøre det på. Den ene måde, det er egentlig bare at... Jeg kan ikke sige, at der er faktisk mange, der laver et fejl, fordi de tror, de skal gøre sådan her. Så kommer de hen, og så står de og hopper sådan her. Men for at undgå det, så er det egentlig meget simpelt. Hvis du er højrefodet, ligesom jeg er, så tager du bare venstre fod op i luften. Så er du sikker på, at du ikke kommer til at gøre det forkert. Og måden du kan træne på, i stedet for at tage den fra jongleringen til at starte med, så egentlig bare have den i hænderne, og så bare lade bolden falde ned. Så bare lige hoppe ned, ram den, og gribe igen. Igen. Og så bliver du lige bare ved sådan her. Det er ikke sikkert, at du bare lige er en master til det på en dag. Men træner du i et par uger, så kan du sådan noget rigtig langt, og så kan du også komme til at lave en del af dem faktisk. Så husk det, bolden i hænderne, venstre ben op, og så lader du den egentlig bare falde ned. Og ram det punkt, du gerne skal ramme, det jeg viste dig til at starte med. Op igen. Derefter, så kører du egentlig bare på. Hvis du gerne vil lære at lave flere i streg, så handler det bare om gentagelse. Jeg kan sige, at første gang jeg skulle lave det her, det røg bolden til højre og til venstre. Jeg kunne slet ikke styre den. Jeg kunne slet ikke forstå, hvordan man kunne tage så mange jongleringer. Men fra dag til dag, så blev jeg bedre og bedre og tog flere og flere jongleringer. Så egentlig bare have bolden i hænderne igen. Den falder ned. Og så hopper du egentlig bare efter den. Så hvis du ryger herover, så er det ikke noget med bare tage den i hænderne, så hopper du bare hen i den. Og så ryger den væk til sidst. Husk, det handler også om balance. Det handler om at finde balancen på det rigtige ben. Så det gælder bare om at blive ved, indtil det sidder i skabet. Så er den ved at ryge væk, så prøver du at redde den. Så prøver du bare at tage en jonglering med mere. Også selvom du ved, at den ryger væk bagefter. Det er bare for at finde timing og finde teknikken. Så kan du lige pludselig gøre det hver evig eneste gang. Så husk det. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Bare fordi den ryger væk, så hopper du efter den. Ellers så lærer du ikke noget. Når du så har lært det, hvor du har bolden i hænderne og lader den falde ned, og så begynder at hoppe, så kan du begynde at gøre det, hvor du jonglerer. Så jonglerer. Slå den op. Hop. I starten kan det også være en fordel, at du bare jonglerer, og så lige gør ligesom før, hop, og så prøver du at gribe den igen. Så jonglerer igen, prøver hop, og gør det igen. Men kan du ikke jonglere, så kan du også gøre det på en anden måde. Det kan også gøre det, hvor du bare lige løfter den op, tager tilbage, løfter op, og hopper. Der er mange måder, man kan gøre det på, så det kommer an på, om du er god til at jonglere i forvejen eller ej. Selvom du ikke kan jonglere, så kan du også godt træne den her. Det er en helt anden måde at jonglere på, så det kræver faktisk ikke, at du har lært at jonglere for rent faktisk at kunne jonglere på den her måde. Men det er selvfølgelig en fordel. Det giver selvfølgelig en fordel, fordi der ved du, hvordan du skal ramme bolden. Så husk nu at lære at jonglere normalt også. Det var mine tips og tricks til, hvordan I kan lære at lave den på et ben. Altså jonglere på kun et ben. Og det ser måske svært ud, og det er måske også svært første gang I får den, men det handler egentlig bare om, at lige snart du har ramt den rigtig en gang, så finder du ud af, okay, det er måske slet ikke så svært, og så gælder det bare om at blive ved med at træne. Og lige pludselig en dag, så kan du stå og lave rigtig, rigtig mange. Der er faktisk nogle forskellige ting, man kan lave med den her, så det ikke bliver så kedeligt. Det vil sige, når du først har lært at jonglere på et ben, så kan du prøve at kombinere det med noget andet. Du kan prøve at se det her. Så laver man lige et par stykker på et ben her. Går den op. Krydser. Krydser.
Det er en måde at gøre det på, men det kræver selvfølgelig også, at du lærer den måde, du lige som krydser benet på. Det kan du gøre bagefter, og det kan også godt være, at jeg laver en læringsvideo på den. Jeg har lavet en læringsvideo på den her, som er næsten det samme. Jeg prøver at lave den. Et ben igen, sådan op, krydser på den måde. Der trækker jeg benet over. Der har jeg også lavet en læringsvideo på den. Det link, det kan jeg også smide ned i beskrivelsen. Så kan I lære at lave den på et ben og kombinere det med noget andet, så I kan blive en rigtig tricks master. Men inden I begynder på det, så skal jeg så lære bare at jonglere på et ben først. Husk, at have 100% styr på det, før I går videre med alt det andet. Har du ikke 100% styr på det, så kan det være om en uge, så har du glemt det hele igen. Først når 100% styr på det, så kan du slappe lidt af og lave noget andet. Drenge og piger, det var min læringsvideo på, hvordan du kan jonglere på et ben. Her til sidst, der skal jeg bruge jeres hjælp, for nu vil jeg se, hvor mange jeg kan få på et ben i streg. Det er selvfølgelig meget svært at jonglere normalt, fordi det begynder bare at syre i benet. Men jeg ser, hvor mange jeg kan få, og så skal I i kommentarfeltet bagefter skrive, hvor mange I tror, jeg fik. Okay, er I klar på det? Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, hvis du er ny. Det skal I huske, for der kommer mange flere læringsvideoer. Men nu vil jeg prøve på et ben og se, hvor mange jeg kan få. Og så cutter vi videoen der, så slutter vi. Så skal vi hjem, for det er hundekoldt herude. Er I klar? Jeg er syg nu. Mit baglår, det syger fuldstændig min balle. Hvor mange var det? Jeg talte ikke engang selv. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvor mange I troede det var.